USA's officielle statistikportal hedder Census. Vi går ind og kigger, og herinde får vi i den øverste bjælke den centrale del af det, nemlig mulighederne for tilgang via befolkningsvinkel, erhvervslivsvinkel, geografivinkel og så en egentlig datavinkel. Udover det, så har vi selvfølgelig forskellige nyheder og centrale tendenser i USA's økonomi med videre. Så er der nogle analyser, interaktive mapper og selvfølgelig en kalender over, hvad det er, der kommer til at foregå på siden. Lad os nu forestille os, at vi har en klasse, der gerne vil arbejde med racespørgsmålet i USA. Hvis de skal kvalificere sådan en opgave, så vil det sikkert være relevant at komme ind og få nogle data på det. Og her kan vi altså komme ind og se på de forskellige grupperinger. Her er det så den asiatiske del af den amerikanske befolkning, som man har data på. Og der kan vi ganske enkelt bare downloade de enkelte tabeller, som tilbyder sig. Så får vi dem op i et Excel-ark, og så er det sådan set bare lige at gå til. Så får vi noget at vide om fordelingen på år med videre. Vi kunne også kigge på andre dele. Lad os sige, at vi gerne vil arbejde. Her får vi noget om den sorte del af den amerikanske befolkning, og igen delt op på to forskellige tilgange, som man kan se. Vi kan tage den nederste, og så har vi igen her muligheden for at hente ned via vores Excel-ark og selv arbejde med det.